Det er jo interessant at være en del af biotech. Jeg synes, de sidste 3 måneder har udviklet sig godt, ikke? Vi er på vej ud af dybfryseren, det tror jeg, vi alle sammen føler. Og rentesænkningerne og optimismen er på vej tilbage. Og det er også en stor fornøjelse fra min side at få lov til at præsentere Coetin Pharma her for første gang til danske investorer. Vi er et selskab, som jeg kommer tilbage til, som primært har opereret ud af Sverige, altså en samling af andre biotech-selskaber, som er blevet samlet sammen, inklusiv norske, til et samlet biotech-selskab. Vi har været rettet meget på både den svenske side og den norske side. Nu er vi et sted, hvor vi skal videre. Det vil vi se lige om lidt. Hvorfor? Så jeg ser frem til at levere varen her. Så stor fornøjelse. Mit navn er Lars Bukhave Rasmussen, pharma-veteran, Novo, Leo gennem mange år, opryder, medicinsk baggrund, finansbaggrund, så den, der ligger sådan midt imellem og får tingene til at køre. Det betyder også på spørgsmålsfronten, kan vi godt gå dybt på medicinen, selvom der står CFO, men altså i biotech er vi sådan lidt, vi skal få det meste ud af det, vi har. Så det er min primære rolle i det her selskab. Lad os kigge lidt på det. Først lige den sædvanlige disclaimer. Coetin Pharma AB, relativt ukendt i Danmark. Det ved jeg, men vi er baseret i Lund, på Øresundssiden selvfølgelig i Sverige, og har en pipeline, der sådan set er mid-size pharma værdig. Det har både været godt og skidt i den her tid, hvor kapital selvfølgelig har været lidt svært at få fat på, og derfor vil I se, at vi har været nødt til at prioritere rigtig, rigtig hårdt. Men det er ikke en one-trick pony. Det er et selskab med en portefølje på tværs af forskellige teknologiplatforme, både små molekyler og peptider. Det kommer jeg tilbage til. Vi er primært fokuseret i øjeblikket inden for hårvækst, altså mod hårtab, og I får se lige om lidt. Det er en lidt speciel forretningsmodel, som vi er ved at få op at stå. Et biotech-flagskib, som er i en spe her. Derudover så har vi fokus på hjerteanfald, altså myocardial infarction, cardiovascular diseases bredt faktisk her, men primært på MI i øjeblikket. Så har vi også inden for leukemi, også nogle behandlinger, der faktisk også fungerer til solid tumors, men vi har været nødt til at skære ind til blodcancer, altså leukemi primært her, og så er vi inden for hudkræft. Så vi har det hele, og er selvfølgelig nødt til at prioritere rigtig, rigtig hårdt, som det har været, og det har været meget gavnligt. Det kommer jeg tilbage til. Det er ikke nogle sædvanlige MeToo-projekter, reformuleringer og den slags ting, vi er ude i her. Det er first-in-class-projekter med den upside, der kommer, og den riskprofil, de har. Ha' i mente her selvfølgelig riskprofilen i forhold til en bred portefølje. Det er vigtigt som investor. Jeg er der selv. Og selvfølgelig også sikre sig, at der er et rigtig fornuftigt ledelsesteam på plads. Også vigtigt, det kommer jeg også tilbage til, men det er der. Selve selskabet er på en af de der svenske småbørser. Der er jo 3 stykker derovre, som det har været relativt tilgængeligt at gå på. Selvfølgelig Nasdaq First North, som de fleste kender. Der er også Spotlight, hvor der ligger en del. Og så er der altså også NGM, Nordic SME, som den sidste. Uanset alt det her, aktien kan handles på Nordnet for eksempel. Og vi har omkring 13.000 aktionærer i dag. Vi har tidligere haft lidt det samme problem som andre selskaber, for mange små aktionærer og få lidt støtte. I den sidste kapitalrejsning, vi har foretaget her, har vi fået 7 af de rigtig store svenske drenge og piger ind. Så lige pludselig fået en base ind, som har en fornuftig egenkapital og som kan støtte selskabet fremadrettet. Og det har gjort rigtig, rigtig meget ved den finansielle risiko og situation. Fordi vi er i den fase, vi er i nu, og vi skal ud bredere, det får jeg se lige om lidt, så er vi også i gang med en parallelnotering på Börse Stuttgart, som er en af Europas største børser. Det er ikke en dilutive, altså en fortyndende parallelnotering. Det er en direkte parallelnotering, og det er simpelthen for at kunne komme længere ud i Europa, Tyskland, Schweiz, og den vej rundt for at sikre sig, at aktien kan handles bredere, end den kan i øjeblikket. Det er der, vi er. Jeg skal hilse fra mine 2 ledelseskollegaer her, Jens Eriksen, som er svensker, lang erfaring inden for specielt retail og consumer goods markedsføring, og I får se lige om lidt, hvorfor det er utrolig vigtigt. Det er et lidt specielt biotech-selskab. Det behøver ikke at være receptpligtige lægemidler det hele med lang vej til markedet. Der er også andre måder at få det her teknologi ud på. Og så er det John Siebert, lang historik, også i dansk pharma, dansk biotech og CEO for CRO og meget andet. Selve pipeline i sin kerne, når vi faktisk har sorteret noget fra, ser ud som følger.
Først og fremmest så fokuserer vi på det, vi kalder dermokosmetiske produkter, og det er inden for hårvækst. Og det er et produkt, som har været udviklet som et receptpligtigt medicin, altså standard pharma pathway, indtil et vist punkt. Jeg kommer tilbage til det. Vi har fundet ud af, at det er både sikkert og effektivt, og har været i stand til rent regulatorisk strategisk at ændre det over til en kosmetisk pathway. Langt hurtigere til markedet, sparer 7 år og 90% af udgifterne den sidste vej. Og bedre prissætning, meget bedre prissætning. Det er vigtigt for jeres cashflow-kalkulationer her. Vi er meget tæt på markedet nu, men det er den, som jeg lægger fokus på resten af præsentationen. Bagved ligger der også baseret på 2 platforme, både små molekyler og peptider inden for MI, leukemi, og så de her 2 hudcancerformer, hvor den ene er actinisk keratose, meget forekommende fænomen. Mange af jer har sikkert de her små røde pletter i hovedet efter for mange ture til Mallorca. Når huden ikke rigtig vil mere inden for UV-stråling og den slags, så kommer de, og de bliver så til cancer på et tidspunkt. Det er meget forekommende. Basalcellekarcinom er den mest forekommende hudcancer, og som vi også har en til. De her programmer her er nogle, hvor vi også aktivt søger partnere for at komme videre, fordi al vores kapital og tid bruger vi i øjeblikket på inden for hårvækst. Og det er den, som jeg lægger primært fokus på i dag. Hårvækst er jo interessant. Altså, det er jo bare at kigge sig omkring, enten her eller ude i verden. Kæmpe problem. Kæmpe problem. Og der er jo egentlig ikke nogen fornuftige løsninger på det her. Man har forsøgt, lige så længe som man sikkert har kunnet, at løse det her, og der er jo noget innovation for 30 år tilbage. Jeg kommer tilbage til det, som måske kan noget. Men ellers så er det jo et kæmpe marked, uden der egentlig er en løsning. Og det er både mænd, men ikke mindst kvinder, kommer tilbage til. Det er faktisk mere end 50% af verdens befolkning, der går og slås med det her. Og det er jo ikke blevet bedre efter, at vi har siddet foran computerskærmen under coronaen, også blevet lidt depressive og rigtig meget fokuseret på os selv og kigge ind i Zoom og Teams og se, hvordan tingene flytter sig ovenpå. Og det kan vi se, når vi taler med potentielle partnere, specielt i Asien og Brasilien, at det er simpelthen eksploderet. Det er sjældent, at jeg som BD-lead også, som jeg også er, sidder med forecaster for at vide, at de er for konservative. Det er altid den anden vej rundt. Men det er et fascinerende marked, og i dag er der jo ikke nogen løsninger, der reelt set er tilfredsstillende. Der er rigtig meget marketing derude, men der er meget lidt substans. Man har minoxidil, som er 2 gange dagligt, alkoholbaseret, udvider blodkarrene. Det virker noget, men har også irriterende bivirkninger, og det er ikke særlig tilfredsstillende i længden. Så er der finasterid, den her tablet udviklet til forstørret prostata i mindre doser, også kan gives. Man har nogle primært seksuelle bivirkninger, er kun til mænd, så det er ikke en foretrukken behandling, men den er nem. Og det er faktisk, hvad du har. Så resten, sådan mere eller mindre udokumenteret inden for kosmetikverdenen, det er jo kæmpestort. Syntetiske, naturlige produkter, som bliver hældt ind. Det er jo primært marketing og nogle studier, som jo ikke er i nærheden af det, I bliver præsenteret for her. Placebo, randomiseret, hvad har vi derude af, og som egentlig fungerer. Og inden for procedurerne har man selvfølgelig transplantationerne, der fungerer, men de er hårde at komme igennem, de er dyre. Man kan ikke foretage så mange af dem, og det er en lang rejse, og så har man sådan noget som lysbehandlinger og PRP-behandlinger osv., som også gives. Betalingsvilligheden er jo stor, altså håbet er jo en stærk driver for at få sit hår tilbage. Det taber jo rigtig meget ind i det, vi har set fra Gubra i dag. Det her anti-aging, 60'erne er det nye 30'erne, jeg vil tabe mig, se bedre ud, være den jeg var engang osv. Så det er den her trend, man ligesom køber ind i omkring det her hårtab. Men der er ikke noget. Og hvis vi kigger på Coagens produkt her, så kalder vi det Fold 005, eller på engelsk Fold 005. Det lyder bare bedre. Det er vores peptid, som vi har patent på. Det er et peptid, som stammer fra det tidligere Follicum AB, som var et svensk selskab, som kom lidt i uføre med deres design omkring studier, omkring det her readout, som vi overtog, og fandt ud af, at det var vi ikke helt enige i, og fik reanalyseret data, og fik det vendt rundt, og det viste sig faktisk, at det fungerer rigtig, rigtig godt. Jeg kommer tilbage til data lige om lidt. Det er baseret på en mindre del af det store peptid, protein, der hedder osteopontin, som er et protein, vi har naturligt i kroppen, som inden for sådan en celle
vitalitet. Og det man specielt har fundet ud af, I kan se, der ligger nogle Nature-artikler for eksempel på det for nyligt, at det spiller en ret stor rolle i forhold til sund hårvækst, altså at bevare den slags. Og der findes også selskaber derude, der forsøger at arbejde med det store protein. Det er selvfølgelig bare utroligt svært at få det store protein ind og virke der, hvor det skal, altså over huden. Derfor så er det her peptid blevet udviklet, som er det aktive site, det der gør, at indvirker på hårvækst. Og derudover er det blevet modificeret en lille smule, så man sikrer sig en høj stabilitet. 15 aminosyre er vi ude i, så relativt sådan mellemstort peptid. Ikke? Det, som der er interessant, det er, at det er et topikalt lægemiddel. Altså det skal i en creme, en gel, en serum, blive appliceret oven på hovedet, ligesom minoxidil. Bare en langt bedre formulering. 1 gang om dagen i forhold til 2 gange om dagen for minoxidil. Og det, der simpelthen sker over den tid, det nu tager at vokse et hår, det er jo ikke en mirakelkur over en uges tid. Det tager 4, 6, 9, 12 måneder, før man faktisk ser de her resultater, reelle resultater nedefra. Det er, at peptidet går ind og indvirker på specielt dannelsen af nye blodkar omkring de her hårsække. Den binder sig specifikt til nogle receptorer i hårsækkene, som er forekommende her, og fungerer som en vækstfaktor for angiogenese, altså ny karvækstdannelse. Derudover så sørger den også for, at specielt de strukturer, der ligger omkring håret her, de her små muskler, der typisk rejser sig, når vi får gåsehud også, og rectipili-musklerne, hele den struktur bliver gendannet igen. Fordi den her platform, den handler simpelthen om at få revitaliseret de her celler her, og få det til at leve igen, så man får genetableret blodforsyningen. Ikke bare udvide de blodkar, der er, som minoxidil gør, men rent faktisk få genetableret blodforsyningen hernede, og kan få væksten tilbage. Og det er det, som det her kan, som det eneste. Det, der er sket for det her produkt og den her teknologi, det er, at det er udviklet af et forskerteam også i Lund, på Lunds Universitet, professor Anna Hultgaard, og for omkring 15 år tilbage, hvor man troede, det var cardiovascular drug. Man så det bandt ret specifikt til hårfolliklerne og hårrødderne. Og efter det har man været igennem både præklinisk, men også klinisk afprøvning. Og i blå farve her, der har I de kliniske forsøg, altså pharma-grade GXP-forsøg, som er gennemført, inden man ligesom finder ud af, hvad det er, man står med i hænderne. Og det er både gennem fase 1, first in man, som injektioner ned i hårbunden, også det næste her, og så som et topikalt fase 2A-forsøg her med mere end 210 patienter. Og det var som en gel kun i mænd, for på det tidspunkt vidste man ikke, hvilken virkningsmekanisme man har med at gøre her. Det er en helt ny virkningsmekanisme, som ikke er set før. Det ved man i dag, men man har et dosis-respons forsøg her, som ligger, og som man kommer tilbage til data på. Det, der sker, det er, at vi i august sidste år ligesom får det hele samlet sammen, får kigge på det, og får feedback både fra myndigheder og eksperter på, at vi kan lave et skifte fra en RX-udvikling, som vil have haft 6 år mere, og en del ekstra millioner for at komme igennem fase 3, til faktisk at gå kosmetikvejen. Og det har taget lidt tid for også at acceptere det som investor og stakeholder, at det her nu kan lade sig gøre, for det er nærmest ikke set før. Men myndighederne har nikket til det, og det er på grund af, at det er et peptid med den virkningsmekanisme, der har. Rent pK-mæssigt kan vi ikke detektere noget ind i kroppen. Altså når man smører det på, så kan vi ikke se noget i blodet. Det brækker simpelthen op, hydrolyserer på grund af det aminosyre. Så utrolig sikkert, det er et peptid, og de findes allerede derude i dag i kosmetikpræparater til hårbehandling. Så det er sådan set bare at køre derud af. Derudover så osteopontin, som er hovedmolekyle, det findes faktisk som en form for spædbarnssupplement allerede i EU, og er sikkert at anvende. De 2 ting, eller 3 ting til sammen, har ligesom gjort, at vi har trukket det herover. Det smukke ved det er, at prissætningen er bare langt bedre end for et farmaprodukt, og det er jo fascinerende i sig selv. Det kommer jeg tilbage til. Der, hvor vi er nu, det er, at vi har gennemført de, obligatoriske kosmetiske forsøg, som man skal, når man lige skifter over. Det er både på den aktive ingrediens, også på vores formuleringer, og det viser fuldstændig sikkert at anvende både på skalten og i øjenregionen. Og jeg kommer tilbage til lige om lidt, hvorfor øjnene også er interessante. Der er noget med nogle øjenvipper og noget, som er ret hot i øjeblikket i markedet. Lige for at se lidt på sådan kernedata, hvor stor effekt kan man regne med. Det tager mindst 4 til 6 måneder, før man begynder at se effekt på nye hår, der vokser. Det er simpelthen hårcyklus, der kører. Hvis I har en kollega eller
familiemedlem, der har prøvet at få en hårtransplantation, har man også set det. De popper simpelthen ud, og så går det helt op til et år, før man rent faktisk ser, det kommer tilbage igen. Så de første tegn ser man først efter 4 til 6 måneder. Og det er 4 måneders data, det her. Det er så langt, som vi har været i stand til at tage det. Fuld 005 eller 005, det er placebo her. En lav koncentration, 0,1%, 0,5 og 1,5%. Og så ser I så dosis-responskurven heroppe af. Det, man måler på, det er simpelthen ændringen i antallet af hår per kvadratcentimeter. Og det, man selvfølgelig gerne vil se, det er en dosis-responskurve, eller den her. Og som I kan se, har den ikke toppet endnu. Det vil sige, at vi har nok ikke ramt en maksimum koncentration. Så her kommer spillet så ind omkring safety, sikkerhed, fuldstændig clean, og selvfølgelig cost of goods fremadrettet. Hvor meget kan vi håndtere og hælde i rent omkostningsmæssigt i forhold til en salgspris. Men det er mere sådan en kommerciel beslutning, som vi sidder med i øjeblikket. Men rigtig fine data, og sådan 12 ekstra hår på 4 måneder, det svarer til 4.000 ekstra hår på en skalp. Og det svarer cirka til det, som minoxidil og de andre også kan producere på det her tidspunkt. Så fornuftige data, og som et kosmetisk produkt med den her kvalitet af data, det er fuldstændig uset i markedet. Det findes ikke. Det er helt andre forsøg, der bliver foretaget derude, uden placebo, ikke randomiseret, double-blinded, hvad har du. Så det er det, vi kommer med. Hvis man kigger sådan lidt nærmere på det, så er det faktisk nogle interessante punkter. I kan se, det er sådan et par billeder fra et af studierne her, fra dag 0 til dag 112, altså 4 måneders data. Det er den høje dosis, vi har testet indtil videre, 1,5% peptid og 0,5%. Så går man herfra og derover. Og i de her felter kan man se, når man ser, der kommer ekstra hår, og det er det, som den her computermetode, det er sådan en sensor, det er ikke en læge, der står og tæller, det er simpelthen en scanner, der står og tæller de her, ikke kan se. Det, som er interessant, hvis I kigger nærmere på det, det er at prøve at lægge mærke til tykkelsen af det samme hår. Hårtykkelsen går op. Og det er det, der sker først i den her hårcyklus, det er, at de eksisterende hår får mere næring og bliver tykkere, og så bliver det skiftet ud med nye hår, der så kommer op. Så det er fantastiske data, og det er selvfølgelig det, som vi kører videre på. Det, som vi står med nu, det er faktisk et færdigt produkt, mere eller mindre klar til launch. Og som gammel marketeer, der er det her, man kører ind på og siger, okay, hvad står vi med i forhold til konkurrenterne? Og det er ret fascinerende. For det første, så har vi safety og efficacy på plads, og det, som vi ser i vores studier, det er, at responder-raten er rigtig høj. Mere end 7 ud af 10 af dem, der deltager i de her fase 2-studier, de får faktisk et positiv respons. Minoxidil, finasterid, som sælger for milliarder stadigvæk, de ligger der omkring 30-40%. Det er kun 30-40%, der positivt responderer på minoxidil 2 gange dagligt for eksempel. Vi ligger over 70%, så rigtig godt. Det er også kun 1 gang dagligt, og nu har jeg arbejdet med dermatologi i mere end 15 år. 1 gang i forhold til 2 gange dagligt, det gør en kæmpe forskel. Forestil dig, det er jo for livet det her. Så det her, det er om aftenen, inden du går i seng, så smører du lige det her på, ligger der ned, og så er det det. I stedet for det 2 gange dagligt, hvor du skal stå fedt med det. Så det er en kæmpe differentiator ude i markedet. Så er det både for mænd, og vi er jo flest mænd i det her lokale i dag, og sidder og tænker på os selv og alt den slags. Og det er også der fokus på hårtab har været. Men kvindeligt hårtab er faktisk lige så forekommende, bare med et andet mønster. Meget mere sådan diffust. Der er meget stigma omkring det, for der er ikke rigtig noget behandling i dag. Den virkningsmekanisme, som vi er ude i her, den fungerer også for kvinder. Vi blokerer ikke nogen mandlige kønshormoner på noget sæt og vis. Derfor så er det et segment, som vi har meget i fokus, og vi kan mærke på vores kommende partner her, at det er der, vi også ligesom skal starte. Så det er spændende, og det bliver uden en recept. Det vil sige, at man skal ikke til lægen for at forklare mig, at der er hårtab, at det måske er noget, der påvirker en. Lægen ser jo ikke hårtab som sygdom, mens mange af dem, der har det, men nogle af dem vil faktisk hellere have en sygdom, de vil have hårtab. Men sådan er der jo så meget derude. Derudover så kan vi lege rigtig meget med formuleringerne, pakningerne, hele porteføljen i det her. Og det vil man ikke kunne, hvis det havde været et lægemiddel på samme måde. Det tager mange, mange år. Og det, som er interessant, I ser nogle eksempler lige om lidt, men det er, at det ikke bare er skalphår, det er også øjenbryn, øjenvipper. Og for de mænd, der er herinde i dag, også skæg. Altså skæg, det er virkelig på vej op. Det er et fascinerende marked, ikke? Måske ikke så meget her i Norden. Vi har sådan nogenlunde skæg, de fleste af os, men nu sidder vi også, vi har lige lavet en kinesisk partnerskabsaftale, ikke? Altså derude, det er virkelig et kæmpe ønske om at få en højere densitet i skægget, og betalingsvilligheden er stor, ikke? Så man kan grine lidt af det, men det er realiteterne i dag derinde. Og så er vi altså oppe i et prispunkt, som er rigtig, rigtig fornuftigt i forhold til RX.
Det, som vi sidder og diskuterer i dag, det er et sted mellem 50 og 150 euro med partnerne i de her markeder her. Hvis du er medlem af Copenhagen Hair Groomers, måske nogle af jer er, eller Nutrafol, så ligger folk gerne over 200 euro om måneden for den samlede porteføljepakke. Shampoo, serum, en eller anden form for hairmask, hvis skidtet virker. Det gør de i dag allerede. Så interessant prissætning her, som by the way ikke er styret af regioner og andre offentlige instanser. Det kan vi godt lide. Yes. Lad os kigge lidt på det. Vi er kommet så langt faktisk, at vi er sådan ved at have portefølje-kerneserien på plads. Sådan her kommer det nok til at se ud for kvinderne. Det bliver en portefølje med serum, med balsam, med shampoo osv., for ligesom at give den her helhedsportefølje-tankegang. Det er kvinderne. Interessant marked. Også eyebrows er på vej frem. Der er faktisk et par danske og svenske virksomheder også, som kører hårdt på. Både eyebrows og eyelashes er stort. Det, som er interessant, er, at eyelashes, altså øjenvipper, i dag, det eneste middel, der sådan reelt set virker, det er prostaglandin. Altså, og de ligger i de midler, der bliver anvendt i dag i Europa. De er på vej til at blive forbudt, fordi altså, at unge piger, uanset alder, hælder prostaglandin på øjenvipperne for at få dem længere, det er jo direkte sindssygt i forhold til sikkerhed. Den ingrediens skal skiftes ud, og derfor så står de potentielle partnere, der er inden for det her felt i dag, og kigger efter noget andet. Og der er det her altså den, der er på vej. Så interessant marked, og det er stort i sig selv. Så er der selvfølgelig det mandlige marked for skalphair, som giver sig selv. Og så har vi Beard, og jeg synes, han er herlig, ham her. Ikke? Han siger det meget godt, ikke? Men det er det her med at få et stort, kraftigt skæg, og det er et marked i meget, meget stor vækst. Så med andre ord, det jeg forsøger at sige, det er, at vi er ved at have skabt den her portefølje. Vi er ved at tæt på produkterne, ligesom sat på plads, og nu skal vi fremad videre her. Så det er et biotech-selskab, som I kan se, som er meget, meget tæt på et cashflow. Enten via et partnerskab, som I kan se i milstolperne lige om lidt, eller egen drift, altså begynde at sælge og kunne komme ud af og dermed finansiere os selv. Og derfor har vi i det her selskab fuldstændig fokus på det her produkt indtil videre, inden vi går videre med de andre ret meget. Det, som vi kigger ind i, det er, at i øjeblikket, der er vi i forhandlinger med potentielle partnere rundt omkring i verden. Vi skiftede strategi i august 23, og det betød fra RX til Kosmetik, at vores partnerlandskab ændrer sig. Det er jo the L'Oreals of the world, vi er inde og diskutere med nu, plus de mange selskaber, der ligger sådan lidt imellem det hele. Consumer care, lidt RX og den slags ting. Så det må vi i gang med, og det skal vi nok få på plads. Det får jeg nogle meldinger på i de kommende måneder her. Og så er vi i gang med de sidste safety testings inden for de sidste formuleringer, serums, cremer osv., som kommer ud. Hver enkelt af de her skal igennem sådan en safety testing for at vise, at de er sikre også. Og så er vi i gang med de her registreringsfiler og få dem på plads. Det, som er vigtigt at sige, det er, at de her markedsregistreringer inden for kosmetik i USA, Europa og Australien også, der er det ikke en godkendelsesproces. Der skal du bare sikre dig, at du har dine ting på plads internt, og så kan du faktisk gå ud og sælge. Derfor er det også, vi har de ting, vi skal bruge for at lave registreringerne nu. Vi skal have skaleret produktionen op på vores peptid. Det er som en standard øvelse fra nogle få kilo til 50 kilo på en gang. Enten syntetisk produktion, som vi har på plads allerede, og så har vi også et proof of concept på plads omkring rekombitant produktion. Det er, når vi kommer op i højere skala af E. coli-fermentering. Og så går vi ellers i gang i andet halvår 25 med at lancere sammen med partnere rundt omkring i verden. Og USA og Europa ligger først for, simpelthen fordi der er en clear path. Og det er også her, vi forventer at få partnerskaberne på plads meget, meget snart. Når vi ryger videre i 26, så har vi forhåbentligvis hørt fra de store lande, hvor potentialet virkelig er der, men hvor der kræves en regulær godkendelse af de her kosmetiske lægemidler. Og det er Brasilien, Sydkorea, Kina og Japan. Det er de markeder, vi har fokus på lige nu. Så spændende rejse, og ja, det er lige om hjørnet. Så vi er i fuld gang her, og det går super stærkt. Ikke? Så det er lidt en alternativ rejse som biotech-selskab. Men det er simpelthen, hvad der kan komme ud af sådan en portefølje, diskussion, som vi har haft, også regulatorisk strategi. For det meste er det ud af det, du har, og forsøge at få skabt en fornuftig forretning, som også investorerne kan lide, og som kan vise positiv cashflow inden for relativt kort tid. De øvrige projekter når ikke at dække i dag. Det kan være, at vi kommer tilbage og kigger på dem, men kæmpe potentiale også.
Så jeg håber, det har givet lidt omkring det her lidt relativt ukendte svenske selskab, i hvert fald i dansk øje med, og en appetit på at lære os lidt bedre at kende. Jeg vil i hvert fald sige, at hvis I kan lide milestolper, der har sagt, milestones, der kommer en Lindstrøm her i løbet af 24, så hold fast og kig nærmere på os, og så ellers bare en stor tak herfra, og række ud, hvis I har nogle spørgsmål. Ja? Ja. Det må vi tid til et hårdt fint spørgsmål. Tak for præsentationen. Nu er I på vej til Stuttgart også. Er det meningen, at I vil blive det her NGM, Nordic Growth Market univers, eller jeg ved ikke, hvad jeres marked kan være, men med 13.000 aktionærer og 7 store institutionelle, kunne man godt tænke, at det måske på et tidspunkt skulle foregå et andet sted? Altså uden at sige for meget, så er det jo klart, at det lugter af en børsrejse for det her selskab. Ja. Det gør det, og af mange årsager, så ligger vi på NGM. Det var sådan en reverse merger, som blev skabt på det tidspunkt, under de forudsætninger, som man nu havde dengang. Det er en udmærket handelsplads, og Børse Stuttgart er jo kæmpestor, ikke? Men det er klart, at hvis I kigger på den her portefølje, antal af projekter, teknologiplatforme, potentialet, så burde det her selskab have en market cap, der er et helt andet sted, hvis I benchmarker. I kan jo prøve at lave sammenligninger, og så ring til mig. Jeg er altid op for en diskussion her. Jeg er selv biotech-investor, big time, ikke? Så jeg elsker det her, ikke? Men vi skal jo også vise, at vi kan det her, og det er et selskab, som har skulle vise, at vi kan levere på vores planer. Og det har simpelthen ikke kunne lade sig gøre tidligere af forskellige årsager. Nu er der ryddet op og fokuseret, så nu skal vi levere, og så kommer det her meget naturligt. I selve NGM-systemet er der også mulighed for at vokse på samme måde. Det er en lidt mere ukendt Nasdaq-model, men de har også deres store børser og officielle markedspladser. Og Børse Stuttgart er en kæmpe mulighed, fordi den kan alle tilgå, og der er rum til at vokse. Men det er klart, at vi sidder og kigger på det her, fordi der er en ubalance i det her. Og det er vores pligt at levere på det. Men på et tidspunkt, så skal enderne mødes på den her, så jeg er helt med. Ja. Ja. Hvis jeg nu skulle være djævelens advokat, endelig, ja. Så kan man jo sige, at det er jo ikke noget vidundermiddel det her. Altså, vi taler om et produkt, som giver en hårvægt svarende til minoxidil for eksempel. Ikke? Altså, efter 4 måneder, ja. Efter 4 måneder. Ja. Jeg tænker også, altså det er noget med, at 25, når det var 12 hår per kvadratcentimeter. Ja. Har det nogen kosmetisk betydning overhovedet, kunne jeg sige? Ja, det har det. Ja, men altså, det er ikke ret meget, synes jeg. Det, som ligger i det er, at hårvækst er både et spørgsmål om antallet af hår, men også tykkelsen. Så det er klinisk også synligt, at det her sker. Den egentlige målestok kommer efter 9 og 12 måneder, og den har vi ikke endnu. Og det er selvfølgelig jokeren. Men der, hvor minoxidil og de andre ligger, er det samme sted. Det, der sker med minoxidil og de andre, det er, at folk synes også, det virker. Men 2 gange dagligt, det er irriterende. Og så kommer real life compliance går ned. Du bruger det kun 1 gang om dagen, og så virker det ikke rigtigt. På finansteriet, der kommer bivirkningerne for mange, og så stopper man. Så, men det er det data, vi har. Og sammenlignet med alle de andre midler i kosmetik, også premier kosmetik, som ingen data har, så er det her sådan 2 niveauer over. Men det er klart, at vi skal lave flere studier, flere langtidsstudier, som viser, at det her også på længere sigt giver yderligere det vi har nu. Ikke? Men det er fint, og det er noget, som patienterne ser. Men det er klart, det her det er et long game, også for patienterne. Du skal behandle dig 6-9 måneder, inden du reelt kan evaluere, hvor høj effekt kan du gå. Ikke? Vores håb er selvfølgelig også den her dosis-respons. Altså, vi er jo ikke ramt max endnu, det så I. Normalt så finder man det terapeutiske vindue og siger, hey, nu kan du godt tage den højere, så får du bivirkninger, ikke? Som Novus Wegovy også har, ikke? Og så videre. Du kan ikke gå højere. Vi ser det ikke her, og det er derfor, vi får godkendt som et kosmetikmiddel. Ikke? Så vi vil også forsøge os med højere koncentrationer. Vi kan se, at vi penetrerer hele vejen ned igennem. Det sætter sig, hvor det skal, og det virker. Modsat andre midler, som ligger på overfladen og ikke kommer ind. Ikke? Så, men altså, remains to be seen. Ja. Og så er det klart, altså, der skal en behandling til, før hårsækken er helt likvideret, kan du sige. Altså, der skal være noget liv tilbage. Ja, så hvis jeg sætter det på her, så får jeg ikke hår i panden. Nej. Og det, ja. Så med hensyn til kommercialisering. Ja.
Altså det her det er jo et kommunaliseringsgame, det er der ingen tvivl om. Fuldstændig. Ja. Og hvordan vil I som sådan et lille selskab kunne håndtere det? Nu ved jeg godt, nu er I jo i gang med at finde partnere. Ja. Men I er jo også meget partnerafhængige, ikke? Altså hvis I ikke får nogle partnere, så bliver det her ikke til noget. Nej, det gør det ikke. Det er jo et projekt, hvor den tekniske risiko nærmer sig 0. Ja. Vi er, hvor vi skal være. Registreringerne kommer. Så det er et spørgsmål om kommercialiseringsrisikoen her, ikke? Og vi er ekstremt klare på det, at vi går efter en professionel kommerciel partner, som i forvejen er inde i det her spil, som har hårde præparater på markedet allerede nu, eller er inden for det her felt, hvor de ved, hvad de laver, ikke? Så det er the L'Oréals of the world og ned efter, og der er utrolig mange af dem. Når det så er sagt, så kan man jo se på en masse, tage Copenhagen Hair Groomers eller nogle andre, som har lykkedes at bygge en kæmpe forretning op fra scratch på meget mindre data. De har ført et udmærket selskab, men der findes mange af dem, og som har lavet millionforretning på det. Men vores model lige nu er at få kommercialiseringspartnere på plads, og så gennem royalties og milestolpebetalinger og profitdeling selvfølgelig giver en return, ikke? Ja. Og hvis du ser totalmarkedet, så det er nogle milliarder, ikke? Altså, som jeg forstår, ikke? Jo. Er det 8 milliarder? Hvor meget er det? Det er konservativt sat. Vi forsøger lidt at tage det laveste tal. De står højere også. Men der er jo mange... Det er jo en jungle af produkter. Fordi det er ren markedsføring meget af det. Simpelthen ikke. Det er jo kosmetik. Plus minus, ikke? OTC. Ja. Men hvad sagde du? 150-200 euro per måned, var det ikke sådan? Ja. Var det den størrelsesorden der? Den størrelsesorden, ja. For 1 måneds behandling. Det er det, som hvis du er abonnement på Nutrafol, som er en af de store amerikanske platformer, der ligner det her, uden den type data, så giver du som kunde, det hedder ikke patient, det hedder kunde, så giver du som abonnementordning over $200 om måneden for den fulde palette. Og det er fordi folk de køber ind på shampoo, serum, lotion, hair mask og det hele. Når først du er i den her situation, som mange er, og finder noget, der virker, så er du villig til at betale store summer. Og det er også derfor, hårtransplantationer, antallet af dem går virkelig også opad, til trods for, at vi er oppe i 50.000 danske plus, nærmere 80 plus, ikke? For en af en vis størrelse. Ikke? Altså villigheden til at betale for noget, der fungerer her, er enormt stort. Og det er det, vi tror på, at vi har. Yes? Jeg tænker bare på, hvad er årsagen til, tror du, at markedet ikke har set det, du ser? Det er fordi det tidligere selskab, Folicom AB, kommunikerede et fejlet studie. Det er ikke korrekt af forskellige årsager, og det har vi fået valideret, både myndigheder og eksternt, og det var gennem vores analyse, som viste, at der var foretaget nogle fejlskøn og fejl. Jeg skal sådan lige passe på, hvad jeg siger her, men skal vi sige fejldesign af den måde, som tingene var sat op på. Og det er det, som vi har været inde og helt tilbage i rådata, patient for patient, endepunkt for endepunkt, og reanalysere og vise, at det var noget andet end det, som Folicom kom frem til på det tidspunkt. Så til stor overraskelse for os, vi købte det selskab for meget få penge på grund af den tidlige pipeline, som var tilbage, fuld 026, som jeg havde. Så det er jo egentlig ved et tilfælde, da vi sad og kiggede data igennem, med den erfaring, der er i teamet, at sige, at der er noget galt her. Der er noget helt galt. Det her, det virker. Og ganske rigtigt. Og så kommer den dosis-responskurve frem, som vi ser her. Ikke? Ja. Og det har taget os noget tid at overbevise markedet om, at det var korrekt det her. Fordi folk havde afskrevet Folicom AB fuldstændig. Og det her peptid. Ikke? Ja. Ja, yes. Lige spørgsmål til. Ja. Det bliver regnet som kronisk behandling, det her. Altså, du bliver ved med, du skal vedblive med at tage det her stof her, eller hvad? Ja, vi er i sådan en situation som Wegovy i øjeblikket. Ikke? Svaret er ja, umiddelbart. Og det er jo godt for business casen. Og sådan har det også fungeret for minoxidil, som har været der siden 90'erne. Ikke? Folk gør det jo, selvom der har den effekt, det har. Hvis du stopper med minoxidil, så popper hårene ud igen. Det er ikke særlig behageligt. Vi ved det ikke. Det virker på en helt anden måde. Det virker via nogle vækstfaktorer nede i hårrødderne, det her, hvor det binder sig specifikt til en receptor dernede. Så helt anden virkningsmekanisme. Er det blivende? Vi ved det ikke. Det må fremtiden vise. For business casen er det jo fint med en kronisk behandling. For konsumenterne vil det være fantastisk, hvis det var måske en begrænset behandling. Så godt spørgsmål. Så lige sidste spørgsmål. Ja. Altså 150-200 euro per måned. Ja. Men samarbejdspartner,
Ja. Hvor meget skal I så have? Hvor meget får I så af de 150-200 euro om måneden? Når du ligger, det her for mig er sådan et late stage asset. Det her, hvor vi ligger og deler kagen cirka 50-50. Det, som bliver spørgsmålet, det er, om Coetion, vi kommer til at levere færdige produkter til dem, som de så sælger videre, altså serum, færdigformuleret i forpakninger, eller nogle af dem vil tage den her ingrediens og putte den ind i deres eksisterende formuleringer. Det kan være, at de har en brandline allerede, som fungerer, så vi skal bygge brander fra bunden af. Og så er vi selvfølgelig mere en råvareleverandør til en meget, meget høj pris for et peptid. Så om det her det bliver en royalty-model med måske salgsmilepæle, eller en reel profitsplit-model, det diskuterer vi lidt med de forskellige markeder, også produkt for produkt derude. Men det er cirka en 50-50 split på den samlede risikojusterede NPV, vi går efter med partnerne. Og det er man sådan nogenlunde enige om i den her branche. Når vi ligger her, så er det sådan 40-60, vi splitter. 50-50, vi splitter kagen. Vi skal stå for produktionen. Vi skal i hvert fald stå for produktionen af selve API'et. Når det gælder lande som Brasilien, Kina osv., vil de gerne lave mixing and filling, altså formuleringen derude lokalt, og pakningen også. Og det må de gerne få lov til. Vi leverer i hvert fald peptidet, og måske også råvarerne til formuleringen. Det er sådan nogle modeller, vi er ved at finde ud af. Så der kommer forskellige profitmodeller i spil, og cashflows, som kommer ind og ud af det her. Det, som vi forsøger at sikre os, det er, at vi får nogle partnere, som er interesseret i det her marked, som tror på det, tager det op af. Så altså, hellere en mindre procentdel af en større kage end omvendt. Så vi søger efter nogle partnere, som kan og vil det her. Vi har kommunikeret de første, og vi har sagt, at de næste skal komme nu her. Så det står vi ved. Det skal det. Vi er så tæt på kommercialisering. Så selvfølgelig gør det det. Det tror vi på. Ja. Er der flere spørgsmål? Det ser ud til at være tilfældet. Tusind tak for gennemgangen. Ja, fornøjelse.